Hej alle sammen. Bienvenidos a Colombia til alle. Jeg vil gerne fortælle omkring, hvordan det er at gå på en skole som Nueva Lengua. En fantastisk skole, som har det mest udbringende og mest velkomne øjeblik og sted til alle folk som udlændinge, der gerne vil lære noget spansk. Skolen viser og har mange forskellige faciliteter, der gør, at du som rejsende lærer Colombia meget bedre at kende, specielt Bogotá, Medellín og Cartagena, som er de tre byer, hvor de har skoler. Under din ophold på skolen, der vil de lave forskellige arrangementer som omkring madlavning, og du danser salsa, som vi alle sammen ved. Der har været ture omkring byen, hvor du ser mere af kulturen og lærer mere omkring de colombianske traditioner, værdier og normer. Det her er virkelig en fantastisk mulighed for at lade andre mennesker kende samtidig. Du går i skole og har klasser med omkring 6 andre personer, som kan komme fra alle mulige forskellige steder i verden. Og de her lærere, som er fra Colombia og lokale, er de bedste mennesker, som du kan vende. Det er ikke bare de lærere, de er venner, og de er pæne venner for livet. Under mit ophold har jeg lært så mange ting, og de folk har virkelig givet mig et større indblik af Colombia. Derfor synes jeg, at I skal tage til Nueva Lengua for at lære omkring den her fantastiske kultur, fantastiske mennesker og det mest fantastiske land, der er. Og under alt det her, vil de også hjælpe dig med alt, med hotelophold, med ophold på virksomheder, steder, familier, lokale, som I kan bo ved. Og det er den mest oplagte mulighed for at forbedre de spanske. Så derfor synes jeg, at I alle sammen skal tage til Colombia og bruge spil, nu er det længere, i Bogotá. Det er en fantastisk ophold, og I vil ikke aldrig kunne fortryde det nogensinde. Adios, amigos. Mwah.